Bente Bandet, og velkommen til den her video. Sidste gang i bandet. Hvad skal vi i weekenden? Til Langeland. Vi ikke sagt det, Adam? Vi skal ikke til Langeland. Så jeg glemte at sige det, men det er fordi jeg fik dårlig samvittighed, da du sagde, at du havde aflyst hele din familie. Nej. Vi laver andre planer. Nej. Du kan vælge mellem et 3 eller 4 stjernet hotel. Hvad hedder det i aften, ikke? Stop nu med at filme med så. Vi skal afsted nu, Mars. Ved du godt, ikke? Nej. Jeg siger her om aftenen i går. Fucking dårligt. Imens vi det er ikke en sang om kaster dig på morgen. Danger! Jeg siger danger! Er du klar over, hvad vi skal nu, ikke? Nej, jeg gør ikke. Jeg tror, vi skal op i Sverige og klatre i bjerg. Det er fucking dårligt. I står og bliver ved med at sige, at jeg skulle kigge på vejrudsigten. Hvordan fanden skulle jeg kigge på det? Det bliver det værste vejr, vi har haft i Danmark i over et helt år. Og jeg har ingen idé, hvad jeg skal. Godt at kigge på vejrudsigten. Eller nyhederne på den dag. Hvordan skulle jeg vide det? Adam, han ved ikke noget om, hvad vi skal. Mig og Marius vil vi så bestille det sted, hvor vi skal hen. Og Marius, han gider overhovedet ikke ligge og kravle i mudder i militæret. Så hvis den her video får 500 likes, så skal Marius ned og kravle i mudder i militæret. Og lige at skal ud og spille rollespil den hele dag. Jeg var ikke med i videoen, det der, fordi det skal jeg overhovedet ikke. Var det nøjeren, det der, bror? Det var så... Jeg vidste måske. Jeg vidste det. Kom du endelig ud af døren. Hvor skal vi hen? Det ved jeg. Jeg gætter på, at vi skal ud og klatre i bjerge i Sverige. Men I har hypet det fucking meget op, ikke? Gutter. Okay, der står her, vi er der. Du skal filme det her, og Adam må ikke se det nu. Vi er der om 2 timer og 47 minutter. Og det er ikke slemt. Det er det værste. 2 timer skal vi køre. Nej, hvor er det langt, mand. Jeg har købt køreslotter, dreng. Jeg har købt noget Quick Mix og noget Open Gears. Mars og den knækser. Jeg ved godt, hvad vi skal. Jeg ved godt, hvad vi skal så. Gå op i shelter i Sverige. Nej, fuck, så ved jeg det sgu ikke. Tænk lige, hvor gammel vi er blevet. Det går så hurtigt lige pludselig, ikke? Så er det altså at køre og bil. Du har købt en bil. Du har købt din egen hårdt tjente penge. Det er fandme flot. Jeg er faktisk stolt af dig. Elias, det er lidt vigtigt at forklare. Vejret, det er jo fint nok nu, ikke? Men det, altså, hvad var det, du sagde? Det værste vejr, det har været i over et år. Og der er vand til knæene på flere marker lige i øjeblikket, mens oversvømmelser kan være hårde for afgrøderne, undersøger 2 forskere lige nu. Jeg ved ikke, om jeg skal til Japan. Jeg kan love dig for, at jeg har været i Ringsted Outlet mange gange med min mormor. Ej, hvor hyggeligt. Nej, sådan, jeg hader rundkørsler, mand. Det er så svært. Vi skal ud af den første. Fuck, hvor har jeg dårligt, mand. Jeg er kæmpe tømmemand. Altså, du var stiv, men... Jeg har aldrig haft det dårligt med liv, tror jeg. Nej, du har haft mig tømmemand her. Det må du bare jo. Og det er fuldstændig sindssygt. Er det værre end det? Ja, det tror jeg. Jeg er døende. Ej, det var ikke med vilje. Det var ikke med vilje. Det var ikke med vilje. Gør det. Ej, sådan en burger. Hvad hedder den? Okay. Sådan en burger. Hvad for en burger? Jeg ved ikke, hvad den hedder. Nej, det var den, jeg altid fik, da jeg var lille. Hvad fik han? Okay, en grilled ham and the garlic. En flat white. Hvad? Flat white. Flat white med sukker. En flat white med sukker. Er der noget, der hedder en smile burger eller en smart burger? Okay, vi skal køre op til første vindue, så vi kan snakke om det. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Jeg lyder seriøst. Ja. Hej. En smart burger. Hvad hedder det? Adam, hvad Jeg ved ikke, hvad du plejer at få. Jeg ved det heller ikke. Sådan en, man altid får det med. Skal vi gå ind? Skal vi lige hurtigt gå ind? Nej, vi skal ikke ind nogen steder. En snackburger for satan, mand. Ja, sådan en snackburger. 2 af dem. Jeg skal have en crispy chicken, men uden tomat og gurk og løg. Og en flat white kaffe med sukker. Flat white med sukker. Han vil gerne have en flat white med sukker også. Fuck, hvor har det dårligt, mand. Pepsi eller Pepsi Max? Pepsi. Det er stor. For helvede, vel noget eller andet store. Nej, kom nu videre. Stor.
209? Jeg troede, det blev sådan noget 500 kroner eller sådan noget. Det plejer det at gøre, når vi køber McDonald's. Ja, det synes jeg nemlig også, det gør. Skal der have en snap med? Kan vi bede om kvittering? Og snappen skal skrives på. Tak for det. Og snappen skal skrives på. Det mangler noget. Kvitteringen mangler noget. Nej. Ej, hvor er du nederen, Adam? Nej, stop. Det er YouTube-video. Vi filmer det. Det kunne I godt have sagt. Hvad for helvede, Jeg mand? troede bare, I drillede mig. Ja, Jeg troede bare, I drillede mig. I driller mig. Ud! Ej, hvor har det dårligt. Jeg brækker mig sådan også spise, tror jeg. Og så se mig med de her briller på. Du var jo broen. Yes. Storbaldsbroen. Du skal køre igen lige om lidt, når vi skal til Kolding. Ej, det er glemt. Hvad skal vi i Kolding? Vi skal spille koncert. Jo, for satan. Jeg tror, de er det vandshow. Find dig selv. Jeg har det. Jeg lige har set et klip der, ikke? Jeg tror, det var sjovt at klippe nogle. Rigtig fedt, lækkert klip med lys, ikke? Og det var ikke. Lige pludselig så gør det sådan der. Når du bare står dig. Nå, Adam, har du nogen flere nu? Jeg gætter på isbad i en hytte. Isbad i en hytte. Ja. Det snakker vi ikke om. Jeg kommer måske ikke til at afsløre, at vi skal... Det er ikke afsløre mere. Du kan afsløre noget. Det er der om 5 minutter. 5 minutter. Og så ved jeg ikke, hvad vi skal på tøj. Nej, men jeg ved ikke, hvad vi skal. Hvad tror du, vi skal? Hvad er der med? Ingen idé. Ud at ride. Okay, alle sammen, vi er ved at være der. Jeg vil komme med et hint nu. Vi skal selv få fat på vores aftensmad. Hvad regner du med? Hvordan tror du, vi får det? Vi skal ud og jage. Nej, bare kør. Vi skal ikke ud og jage det her vejr. Bare kør lige ud. Ud og jage. Skal vi ud og skyde duer? Skal vi plukke dem bagefter? Hvordan vil vi tilberede det dyr? Det er, du vil Skal vi rive skinnet af den og plukke den og sådan noget? Hvor det er bare ingenting. Jeg er blevet oplyst om, hvilket høje vi skulle have haft på, og hvilke sko, når vi skal ud og vade i Vadehavet. 1000 år siden, der var England sådan frost, så man kunne gå i krig. Det her med det her på skoene. Jeg var klog på det her, ja. Kom her. Gennemblødt. Ej! Hvad er det? Hvad? Det ved jeg ikke. Nej, hvad fuck er det? Nej. Det er det værste idé, vi nogensinde har haft det her. Nej, vi må komme tilbage. Nej, fordi i morgen er der blæst og vind, og vejret er dejligt. Ja. Og det er koldt. Ja. Hvordan fuck glider du ikke rundt? Gør jeg også. Hvor jeg har plastikposer på fødderne. 100%, jeg er 100%. Så kom du bare. Hvad så? Du kan godt. Bare løb. Ja, så falder jeg 100%. Selvfølgelig. Og Adam, han er så stedig, mand. Adam, kom nu. Ja, jeg så det. Der er vand ud over hele kameraet. Det var så... Fuck, jeg vidste det måske. Jeg vidste det. Jeg vidste det ville ske. Jeg vidste det. Fuck. Er jeg meget med lortet? Ja, det er noget rigtig lort, det her, vi har lavet herude ved Vadehavet. Hvad fanden laver vi? Og så er vi taget til Vadehavet. Og kameraet, ikke? Det er rivråt. Fucking lort, det er idé, bro. Fucking lort, det er idé, bro. Hvor jeg kan ikke mine fingre. Det er hvad vi kommer for, det her. Det kan jeg love dig for. Hvad gør vi, Marius? Marius, hvad gør vi, bro? Hvad gør vi? Vi står synes midt ude i Vadehavet lige nu. Og vi står op på 2 æger. Hvad gør vi, det? Hvad gør vi? Prøv, jeg ved det ikke. Altså, vi synes rettet på den her f***ing ø ude i Vadehavet. Hvor er det dumt, det her. Ja, det er virkelig dumt. Så solen står op, tager endnu en tår. Alting står stille, vi glemmer tiden, den går. Første drink bliver til 10, minder flyver forbi.
yeah. Og det blæser, men vejret er dejligt. Lad os komme væk herfra. Ja, lad os komme væk herfra. Prøv lige at se de her sko her. Bare fordi vi skulle fjolle rundt ude i en mudder. Det er kraftedeme med det hele. Så er vi ankommet. Og det er et helt hus. Hvad siger du? Hvad siger du, Adam? Det er et helt hus. Men lad os lige pakke ud, og så filmer vi kommer indenfor. Hvad hedder det? Welcome to Summer House 2013. This is house 32. Okay, kom, følg med mig. Okay. Jamen det her, det er jo det første gæsteværelse for satan. Vi har ikke engang selv set det endnu. Herop. Op ad trappen. Op. Nej, måske skal du gå først. Nej, det skal vi ikke. Der er der lige plads til 3 senge mere. Toiletter. Ligger 4. Yes, absolutely. Næste værelse. Rumba 2. Rumba 2. Ej, fuck, hvor er der mange værelser. 2, 4, 5, 6, 7, 8 mennesker kan sove her. Og så har vi en stue her. Og så vender vi tilbage senere. Når vi lige har gjort rent og drukket vores øl og taget bad og ser godt ud og sådan noget, ikke? Jo. Og hvis vi skal være helt ærlige, ikke? Hvad skal vi så nu? Hvis vi skal være helt ærlige. Helt ærlige. Så skal vi så skal vi på kro. Vi skal på rigtig dansk mad. Og hvad er planen ved, efter vi har været på den der kro? Så er vi i byen. Kan vi det? Eller? Så finder vi nogle piger. Finder vi nogle? Nej, det kan vi ikke sige. Det skal I sige. Nej, det siger vi ikke. Så siger vi går på bar. Så finder vi noget kvindeligt køn. Nej, vi møder får nogle nye venner i byen. Ja. Så råbte nogle Adams bilspørgsmål. Adams bilspørgsmål. En gang. Adams bilspørgsmål. Elias, spørgsmålet det kommer til dig. Hvad var din yndlingsøl i 6. klasse? Racer. Det var ikke en øl. Nej, det troede jeg nok. Nej. Du drikker vel ikke i 6. klasse? Nej, det hvad fanden skal jeg så gøre? Det er nok det rigtige svar at sige. En nisseøl. Skal vi få nisseøl? Jeg stiller bare nu spørgsmål. Det kommer et sjovt spørgsmål. Adams bilspørgsmål. Marius, har du nogensinde været bange for at dø? Det ved jeg sgu ikke. Altså, folk kender sådan hinanden sådan lidt. Tak. Jeg skal i hvert fald 100% have en bilsnisse. Men der er også nogle kønne lamper. Ja. Der er nogle flotte lamper. Gamle lamper. Nej, der er sådan noget antik. Ja. Det er jo fint. Hvad siger I til en bilsnisse, boys? Jeg ved ikke, hvad en bilsnisse er. Hvad er det, vi har fået her, Adam og Marius? Rigtig god dansk mad. Hvad siger du? Så er vi ankommet. Nogen der forklarer, hvor vi er nu? Okay. Skal vi ikke lige have en glaspilsner? Du kan tage videre. Vi skal lige have 2 pilsner så. 2 pilsner. Ja, jeg skal have en pilsner hver sted så. Hvad er pilsner hver sted? Det er en lille pilsner. Bare kom ned på valget kl. 12 og kl. 1. Hvad gør I? Ja, skal vi se det her? Ej. Ja, det. Ja. Hvad siger du? København, det er bare noget lort. Det regner nu. Det er bare noget lort. Det er bare noget lort. Moin. Hvad er det? Adam! Ja. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Nej, det er da ikke nogen ny video. Jokes. Du har joke. Vi er på vej mod byen igen i Ribe. Vi har lige været der, fordi at vi skulle hente nogle af vores venner. Nu skal vi til pre-party hjemme hos en ven i Ribe. Og så skal vi ud og se, hvordan man rigtig fester på Ribe med nær. Ribe med nær. Med i vores meget spændende aften. Ja. Hvordan? Og kæft, hvor det godt det der. Ja, vores Ribe-venner. Hvorfor skulle vi have venner i Ribe? Vi kender Jo. Det er bare noget af min familie. Det er bare noget af min familie. Det siger vi bare der. Nå, ja, det er bare... Nej, det er ingen klassik. Bare en stor kasse Heineken. Det man gør i Jylland. Det er bare sådan en klassik. Jamen, det er jo bare en lille en. Men du også tage... Fordi Elias, drikker han... 1, 2, ikke? Ja, men vi drikker jo 6. Det er jo ingenting. Ja, vi skal også have til natten, når vi kan sove. Det kan vi tage med det der. Elias han drikker 3, ikke? 4. Nej, han skal køre bil. Hvordan gør vi med det pige der? Det kan sgu da ikke sove der. Nej, det skal det ikke.
Okay, lad os lige til her, ikke? Hvis vi drikker 4 hver, du drikker 4, og så er der noget til kun 18, ikke? Så er vi kræfter med på Åndegade. Nu er vi på vej til vores nye vinders forfest. Oj. Så hurtigt, din idiot. Ja, det kæft, mand. Og dig. Kom. Forfest. Forfra. Tilbage. Ja. Det er også fordi, jeg skulle gå så hurtigt. Men I skal lige fokus, og så gå sammen til vores nu. Vi er på vej til fokus. Det lyder som sådan en historisk dokumentar, ikke? Nu er vi alle sammen på. Det er allerede. Okay, prøv lige så stille. Vi er på vej til forfest med nogen, vi lige har mødt. Så det glæder vi os til. Og se, hvordan man fester her i Ribe, ja. Ude på landet. Ej, ved du hvad? Det kunne bare ikke være bedre. Her på du rigtig skønt. Ser godt ud? Nej. Det ser rigtig godt ud. Tak for det. See you later, alligator. Men vi mødte nogle random mennesker fra Ribe. Ja. Vi er mega gæstfrie. Ja, er fuldstændig generøse med deres gæstfrihed. Det er også 3 lækre københavnere, jo. Ja, jeg tænkte også, det kan jeg godt. Hvis jeg var sådan en mand i 30'erne med sådan lidt halvfælder og sådan goatee, sådan lige. Og så skal du ikke lægge dig. Ruller bare vinduet ned. Hvad koster? Yes. Godmorgen. Nej. Godmorgen. Godmorgen. Vi skal ud af huset. Vores elskede hytte om en halv time. En halv time? Ja. Ej, der var jo hele den her liste der med alle de der ting, vi skulle. Prøv lige at se den her liste. Prøv at se den her liste her med ting, man skal. Den gider jeg bare slet ikke fokusere. Ja, just. Godmorgen. Godmorgen. Nej, der er ingenting. Jeg læser sgu ikke til det her. Jeg har aldrig nogensinde sovet bedre i mit liv. Ja, det var også fint nok. Tusind tak for, at I så den her Video, vi ikke engang ved, hvad sammensætning af vores liv i 24 timer. Håber du vil være vores første subscriber. Måden ikke vi har fået nogle subscribers efter sidste video. Håber du kan være nummer 10 subscriber på vores elskede kanal. Og så ses vi bare selvfølgelig næste gang. Hej. Husk at like og subscribe og abonnere. Subscribe og abonnere. Ja, den her. Den siger danger. Der står danger. Godt. Vi ses i morgen. Hej.